Den der hustru. Den synger han hver gang, lige før han er ved at være der. En sang, som hedder Andet sangen. Og den, den tænker bare, ej hvor er det dejligt, han synger den, for nu er det bare 16 timer. Og det er der sgu ikke nogen, der kan holde til. Er det en kød med? Og hvad så, hvis han har en kran, så det tager ud med. Det er jo ikke det, der skal ske. Der skal ske det, når Knud begynder at synge. Så skriger I, fordi I er så vildt. Det er vildt i hvert fald. Og det er ikke bare den rige del af herringen, der skriger. Det er også den halvrige del af herringen, der sidder ned, der skriger. Vi får en gang til forfra. Hvis ikke går godt, så tager vi den igen. Så bliver vi ved med indtil den er der. Er I klar? Ja da! Okay. Først et arme, og det sagde jeg ind. Og så når Knud starter på det at have en herningbrøl. Nu siger vi, som det er. Når vi er færdige her, så kører vi tilbage til vores venner over i København. Så skal vi selvfølgelig mødes og drikke en øl i aften og hygge os. Så spørger de jo ganske, hvordan var det så at spille den første koncert i år i Herning? Var det godt? Det ser vi. Ah. Og det havde vi ikke brug for, at vi siger vel. Det skulle være så meget, at vi kommer til København og siger, at Herning nu har til sig bare hund. Nej, det skal være sådan, at vi kommer og siger, yes, men Herning styrer mig, især den vildt del af Herning. Så er vi klar igen. Og så skal I med det dengang også. Vi er en halvrig idé. Hvad er det? Det er også til vinter, stiv og bleg. Så klarer jeg resten for dig.